er 6 uger siden, vi så vores næste deltager sidst. Og hold da op, hvor var de gode. Det kan man roligt sige, og jeg har glædet mig lige siden til at se, hvad det er, de skal vise os i aften. Ja, men vi skal til robotdrengen nu, hvis der er nogen, der skulle være i tvivl. Og lad os lige hilse på mændene bag robotterne. Her er Nick og Jeppe. Jeg havde sådan en rimelig god følelse, sådan tænkte sådan, nå, det skal da nok gå, hvis bare vi husker det hele. Ja. Og så smutter vi sig ind på scenen der. Så bliver vi jo rakket helt vildt meget ned i ålet. På baggrund af hvad jeg ser foran mig her, der keder jeg mig allerede frygteligt. Men jeg glæder mig allerede til voteringen, lad mig sige det på den måde. Det kom jo som en overraskelse for os, det havde vi jo ikke regnet med, at ville ske. Men altså, det var helt vildt fedt at se, at der så fik lov til at lave hele showet, og der overhovedet ikke kom nogen lyde fra dommerne. Og vi fik lov til at gå ud med 3 blændende jæger. Det er krafteddermame godt, det laver. Det var en rigtig fed følelse. De var underholdende, de var sjove, de var knalddygtige, og dem glæder jeg mig til at se igen. Og nu vil jeg også se, om de kan noget mere, end det de har vist. Jamen, altså mig og Jeppe, vi henter inspiration fra, altså det kan være alle ting. Bare på gaden, der kan vi gå og finde ting og sager. Et ur, der drejer sjovt rundt, eller et ur, der drejer baglæns rundt, eller alle mulige forskellige ting. Så altså vi finder inspiration i alt. Vi har altid set på verden på en anden måde. Altså som sagt, så ser vi jo dansen i alle mulige ting. I effekter, i film, i spil, i hverdagen, i gadebilledet. Så altså, vi kan slet ikke få lov at slippe for den. Vi er dans. Sidste show, Felix, der stoppede Peter Olbæk nærmest inden de overhovedet var gået i gang. Men nu står de her altså i semifinalen i Talent 2008. Giv en stor hånd til robotdrengene Jeppe og Nick. God aften alle sammen. Vi har fået den information, at der er placeret en bombe under scenen. Vi har derfor gjort det eneste rigtige og tilkaldt robotpolitiet. Vær venlig og forhold jer i ro. Robotdrengene! Nick og Jeppe. Fantastisk. Sidst vi så jer, der var Peter Olbæk jo ikke udbredt begejstret over jeres outfit, men det har jeg da i det mindste gjort noget ved. Hvad siger du til det, Peter? Er det lige før, jeg beder om den røde hat kommer frem? Hvad skal det sige? Ja, jeg er ikke begejstret, hvis det skulle overraske dig lidt, min ven. De har da gjort lidt mere ud af det. Jamen altså, man kan jo gøre sig ud af det herfra til juleaften, men hvis ikke det begejstrer mig, så er det fuldstændig fløjtende ligegyldigt. Okay, så lad os gå væk fra tøjet, så lad os kigge på deres optræden i stedet for. Hvad siger du til den?
Peter. Jamen, dans er det, men spørgsmålet om ikke, at det er mere noget med for Vild med Svans frem for Talent 2008. Har du noget konstruktivt til drengene, Peter? Nej, fordi så er jeg kommet med det, søde. Det er godt, Julie. Så kan jeg så passende spørge dig. Var det lige så godt at se drengene den her gang, som det var sidst, du så dem? Det var endnu mere passende. Det var vildt godt. Det var simpelthen bare sådan en god idé, altså. Jeg vil bare ikke have, at det skulle stoppe. Jeg vil se mere og mere og mere og mere og mere. Og jeg synes altså, I skal videre. Jeg synes, I er så dygtige, og det er lige mig. Det er tale, man forstår det der. Martin Hall, Jeppe og Nicks show, det handler jo lidt sådan om tid og rum, og det er jo noget, du har været fortabt i mange år. Du må da være helt vild med den her optræden. Altså ikke synderligt. Faktisk så har jeg haft en tilsvarende oplevelse, hver gang jeg har set mig, der mindede mig lidt om mit forhold til Knud Romer, forfatteren. I starten kunne jeg overhovedet ikke fordrage det, men jeg elskede mig virkelig at holde af det. Knud Romer, hvor end du er. Men jeg vil nok sige, at tøjet er jeg ikke specielt begejstret for, men I kan det, I gør. Jeg har kun et spørgsmål til mig, der bekymrer mig lidt omkring mine tanker om jer. Hvordan i alverden har I drenge sex? Svar mig ikke. Jamen, Martin, du bliver nødt til at svare. Kunne du lide det, eller kunne du ikke lide det? Jeg er rigtig begejstret for jeres dans. Hver gang har det taget mig lidt tid at synke ind i det på grund af jeres forfærdelige tøj. Jeg er ked af at sige det. Synes du, at Nick og Jeppe skal have en plads videre i finalen, så sender du en sms til 1212 med teksten Talent 5. Tusind tak til Nick og Jeppe.